31。31. 31. 在饭店。3。På restaurant 3. På restaurant 3. 我要一个前餐。Jeg vil gerne have en forret. Jeg vil gerne have en forret. 我要一个色拉。凉菜。Jeg vil gerne have en salat. Jeg vil gerne have en salat. 我要一个汤。Jeg vil gerne have en suppe. Jeg vil gerne have en suppe. 我要一个餐后甜点。Jeg vil gerne have en dessert. Jeg vil gerne have en dessert. 我要一个加奶油的冰激凌。Jeg vil gerne have is med flødeskum. Jeg vil gerne have is med flødeskum. 我要水果或是奶酪。Jeg vil gerne have frugt eller ost. Jeg vil gerne have frugt eller ost. 我们要吃早饭。Vi vil gerne spise morgenmad. Vi vil gerne spise morgenmad. 我们要吃午饭。Vi vil gerne spise frokost. Vi vil gerne spise frokost. 我们要吃晚饭。Vi vil gerne spise aftensmad. Vi vil gerne spise aftensmad. 您早餐想吃点什么？ Hvad vil du I have til morgenmad? Hvad vil du I have til morgenmad? 加果酱和蜂蜜的面包。Rundstykker med marmelade og honning. Rundstykker med marmelade og honning. 加香肠和奶酪的烤面包吗？ Ristet brød med pølser og ost. Ristet brød med pølser og ost. 要一个熟鸡蛋吗？ Et kogt æg. Et kogt æg. 要一个煎鸡蛋吗？ Et spejlæg. Et spejlæg. 要一份鸡蛋饼吗？ En omelet. En omelet. 请再来一个酸奶。 Må jeg bede om en yoghurt mere? Må jeg bede om en yoghurt mere? 请再来点盐和胡椒粉。 Må jeg bede om salt og peber også? Må jeg bede om salt og peber også? 请再来一杯水。 Må jeg bede om et glas vand mere? Må jeg bede om et glas vand mere? 32. 32. 32. 在餐馆。4. På restaurant 4. På restaurant 4. 一份炸薯条加番茄酱。En gang pommes frites med ketchup. En gang pommes frites med ketchup. 再要2份加蛋黄酱的。Og 2 gange med mayonnaise. Og 2 gange med mayonnaise. 3份加芥末的油煎香肠。
og 3 gange ristede pølser med sennep. Og 3 gange ristede pølser med sennep. 您有什么蔬菜？ Hvilken slags grøntsager har I? Hvilken slags grøntsager har I? 您有扁豆吗？ Har I bønner? Har I bønner? 您有花菜吗？ Har I blomkål? Har I blomkål? 我喜欢吃玉米。 Jeg kan godt lide majs. Jeg kan godt lide majs. 我喜欢吃黄瓜。 Jeg kan godt lide agurker. Jeg kan godt lide agurker. 我喜欢吃西红柿。 Jeg kan godt lide tomater. Jeg kan godt lide tomater. 你也喜欢吃葱吗？ Kan du også godt lide løg? Kan du også godt lide løg? 你也喜欢吃酸菜吗？ Kan du også godt lide sauerkraut? Kan du også godt lide sauerkraut? 你也喜欢吃小扁豆吗？ Kan du også godt lide linser? Kan du også godt lide linser? 你也喜欢吃胡萝卜吗？ Kan du også godt lide gulerødder? Kan du også godt lide gulerødder? 你也喜欢吃绿花菜吗？ Kan du også godt lide broccoli? Kan du også godt lide broccoli? 你也喜欢吃辣椒吗？ Kan du også godt lide peberfrugt? Kan du også godt lide peberfrugt? 我不喜欢吃洋葱。 Jeg kan ikke lide løg. Jeg kan ikke lide løg. 我不喜欢吃橄榄。 Jeg kan ikke lide oliven. Jeg kan ikke lide oliven. 我不喜欢吃蘑菇。 Jeg kan ikke lide svampe. Jeg kan ikke lide svampe. 33. 33. 33. 在火车站。 På stationen. På stationen. 下一列开往柏林的火车什么时候开？ Hvornår går det næste tog til Berlin? Hvornår går det næste tog til Berlin? 下一列开往巴黎的火车什么时候开？ Hvornår går det næste tog til Paris? Hvornår går det næste tog til Paris? 下一列开往伦敦的火车什么时候开？ Hvornår går det næste tog til London? Hvornår går det næste tog til London? 开往华沙的火车几点开？ Hvornår går toget til Warszawa? Hvornår går toget til Warszawa? 开往斯德哥尔摩的火车几点开？ Hvornår går toget til Stockholm? Hvornår går toget til Stockholm? 开往布达佩斯的火车几点开？ Hvornår går toget til Budapest? Hvornår går toget til Budapest? 我要一张到马德里的票。 Jeg vil gerne have en billet til Madrid.
Jeg vil gerne have en billet til Madrid. 我要一张到布拉格的票。 Jeg vil gerne have en billet til Prag. Jeg vil gerne have en billet til Prag. 我要一张到伯尔尼的票。 Jeg vil gerne have en billet til Berlin. Jeg vil gerne have en billet til Berlin. 火车什么时候到达维也纳？ Hvornår ankommer toget til Wien? Hvornår ankommer toget til Wien? 火车什么时候到达莫斯科？ Hvornår ankommer toget til Moskva? Hvornår ankommer toget til Moskva? 火车什么时候到达阿姆斯特丹？ Hvornår ankommer toget til Amsterdam? Hvornår ankommer toget til Amsterdam? 我需要换车吗？ Skal jeg skifte? Skal jeg skifte? 火车从几号站台开？ Fra hvilket spor afgår toget? Fra hvilket spor afgår toget? 火车上有卧铺吗？ Er der en sovevogn i toget? Er der en sovevogn i toget? 我只要到布鲁塞尔的单程票。 Jeg skal kun have en enkelt billet til Bruxelles. Jeg skal kun have en enkelt billet til Bruxelles. 我要一张到哥本哈根的往返票。 Jeg vil gerne have en returbillet til København. Jeg vil gerne have en returbillet til København. 一张卧铺票多少钱？ Hvad koster en plads i sovevognen? Hvad koster en plads i sovevognen?